Jeg har simpelthen skrevet på emnet, at vi skulle have et emne, der hed Slå kødet ihjel, lev i ånden. Men jeg tænker, fordi vi er pæredanske, så lyder det bedre at sige Slagt flæsket og lev i skyen. Så yes. Så det gør vi. Og det er det, jeg vil prøve at snakke lidt om i aften. Og jeg havde lidt sådan... Vi læser rigtig, rigtig mange steder i Bibelen omkring det her med, at vi skal ikke leve for os selv og så videre, vi skal dø for os selv. Men nogle gange så kan det godt virke som enormt meget teori. Men hvordan gør man rent praktisk? Og hvad er det? Hvad får vi ud af det overhovedet? Og er det overhovedet nødvendigt? Fordi det man ser, det er, at rigtig mange, også kristne, troende, bliver drevet af omstændighederne. Vi bliver simpelthen drevet af det, der sker rundt omkring os. Der kan ske kriser i vores liv på alle mulige forskellige områder. Og fordi der sker en krise, eller vi har haft en rigtig, rigtig dårlig dag på arbejdet, eller er blevet mobbet, eller et eller andet, så går hele vores verden i stykker. Og det er jo klart, når man er menneske, at det ikke er særlig fedt. Det er ikke særlig sjovt. Men ofte, så sker de her ting, fordi vi ikke forstår, hvem vi er. Og fordi vi ikke forstår, hvem Gud han har skabt os til at være. Og det betyder, at i stedet for, at vi skal være drevet af omstændighederne, og drevet for, man kan sige, vores egen egoismes skyld. Det lyder lidt hårdt, men det der med, jamen nu gik det ud over mig, jeg fik at vide, at jeg ikke kunne finde ud af det der på arbejde, og jeg er bare rigtig skuffet, og jeg er rigtig trist. Og det kan man godt have, og det forstår jeg også godt. Men det, der er fedt, det er, når man forstår at vende perspektivet om at sige, jeg lever ikke for mig, men jeg lever for Jesus. Jeg lever for Jesus Kristus. Så pludselig så bliver vores perspektiv fuldstændig lavet om, og vi står meget, meget, meget anderledes ud, eller meget anderledes. Det vil sige, man kan egentlig vende om at sige, at i stedet for at fokusere på livet, så fokuserer vi på ham, der har givet os livet. Ham, der har skabt os. Ham, der vil os. Ham, der har udvalgt os. Ham, der siger, du er min. Dig vil jeg gerne være sammen med. Og hvorfor i bund og grund skulle vi bruge tid på at ære os over folk, der ikke gider os, når vi kan glæde os over en, der virkelig, virkelig, virkelig om nogen både har skabt os og udvalgt os og... Jamen, jeg vil sige, vores motiv, når vi tror på Jesus, skal være rigtigt. Og det er det, der er så super vigtigt, og det er der, vi virkelig vil se en af vores enormt store forvandlinger i vores kristenliv. Motivet skal være rigtigt. Motivet skal være, nu har han er citeret en, hvad hedder det, Martin Luther King. Ikke spørg, hvad du kan gøre for landet, men nej, ikke spørg, hvad Gud kan gøre for dig, men spørg Gud, hvad kan du gøre for ham. Vend den om og sig, Gud, hvad kan jeg gøre for dig? Hvordan kan jeg være redskab for dig? Din motivation skal ikke være baseret på, jeg har det ikke så godt, så jeg søger Gud, fordi jeg vil gerne have det der ændret, og jeg søger Gud på grund af det der, og på grund af det der. Dit motiv skal være, at du ønsker at komme tæt på ham, som faktisk elsker dig. Når dit motiv er der, så sker der rigtig, rigtig mange ting. I Kolossenserne kapitel 2, vers 6-12, der står der, nu, hvor Kristus, eller Jesus Kristus er jeres herre, skal I leve i lydighed mod ham, stå fast i troen og søg jeres åndelige næring og styrke fra ham, sådan som I har lært. Vær altid fyldt med tak til Gud. Pas på, at I ikke bliver fanget ind af forførende filosofier og indholdsløse ideologier, der ikke er baseret på Kristus, men på menneskelige traditioner og religiøse regler. For i Kristus er hele Guds væsen åbenbaret i menneskelig skikkelse, og alt, hvad I har brug for, kan I få fra ham. Han er den højeste hersker, og alle andre magter og myndigheder i hele universet er underlagt ham. I behøver ikke at blive omskåret for at blive regnet med til Guds folk. Nej, ved jeres tro på Kristus er I åndeligt talt omskåret. I tog afsked med det gamle liv, da I blev begravet i dåbens vand. Ligesom Kristus blev begravet, og I stod op fra dåben til et nyt liv sammen med Kristus, fordi I tror på den Guds kraft, der oprejste ham fra de døde. Wow. Og her er netop hele det her med nøglen i det. Og det er det, vi tit og ofte, så tager vi det bare som symbolsk. Jamen dåben, det er at begrave det gamle liv, det er at opstå til et nyt liv. Og derfor taler vi også rigtig meget om, at dåb, det skal være fuld neddykkelse, ligesom der står i Bibelen. Men faktisk så er det jo meget mere konkret, fordi det er en regulær begravelse. Det er en begravelse af vores gamle liv. Det er en begravelse af vores gamle mønstre. Det er også derfor, der står senere i Bibelen, at vi skal forny vores tanker og sind. Og det betyder, at vores gamle levende menneske lever ikke mere.
Men når man stiller sig frem med den her, nu er jeg godt nok vred og bitter, så er det dit gamle menneske, der kommer frem. Og dit gamle menneske har ikke lov til at komme frem. Og det er der, du skal hen med den her slagtersabel og sige, hak, væk. Og så leve i skyen, havde han sagt. Op til Jesus. Fokuser på Jesus. Vær sammen med Jesus. Fokuser på, hvad han har gjort for dig, og lad din glæde komme fra ham, og ikke fra det, der sker omkring dig. I Romerne, kapitel 6, vers 5-6, og så også vers 11, der står der, vi blev ét med Jesus i dåben, da vi altså er ét med ham i en død, der ligner hans. Og prøv lige, en død, der ligner hans. Vi taler altså om en rigtig død her. Vi snakker om en rigtig fysisk død, der sker. Så vi er altså ét med ham i en død, der ligner hans. Skal vi også være ét med ham i et liv, der ligner hans? Vi ved, at vores gamle levevis er korsfæstet med Kristus, så synden ikke længere har ret til at regere over os. Derfor er vi ikke længere slave af synden. Og i vers 11 står der så, husk på, I er sluppet fri af åndens herredømme. Derfor kan I nu sammen med Jesus Kristus leve for Gud. Så vi kan leve for Gud. Det er altså et valg, vi selv skal tage. Det er ikke noget, der bliver påtvunget os. Men hvis vi vælger at tage det her valg, os der står netop her, at dåben gør lige præcis, at synden ikke kan regere over os længere. Det kan den godt, men der står helt ordret, så synden ikke længere har ret til at regere over os. Det vil sige, retten til det er frataget. Det betyder ikke, at Satan holder sin mund og forsøger at friste os med alle mulige ting, men det betyder, at retten til det er væk. Så når fristelserne kommer, så kan vi pludselig sige, ved du hvad, jeg er ikke slave af det der længere, jeg tilhører Jesus Kristus. Og det betyder også, at faktisk det med at være fuldstændig selvcentreret, og have den der, jamen jeg er ked af det, jeg er frustreret, jeg er alt muligt. Vi kan have så mange ting, og det er ikke for at negligere noget, som hver enkelt kan sidde med. Man kan have oplevet enormt store ting i sit liv. Man kan have oplevet altså, mennesker, som har været virkelig både misbrugt som barn og alt muligt andet. Men når vi oplever, hvem Jesus er, så er det, at vi kan i stedet for at gå ind i bitterhed i kødet, kan vi faktisk tilgive og række ud på en helt anden måde, end vi kunne før. Og det er det, der sker, når vi korsfester vores kød eller vores gamle liv, som der står, eller begraver det. Korsfester synd. Der står også i Efeserne kapitel 4, vers 15-16. Nej, i trofasthed over for sandheden. Og husk, Jesus siger, jeg er sandheden. Og i kærlighed til hinanden skal vi vokse op til at ligne Kristus på enhver måde. Det er jo ham, der er hovedet for læmet, og uden hans ledelse, under hans ledelse, undskyld, sammenføjes det og vokser i kærlighed, i det hver enkelt del udfører sin specielle opgave, og derved hjælper til at knytte det hele sammen til én enhed. Vi har det lidt senere i Efeserne 24. I skal, der står ikke, I må gerne, eller hvis I har lyst, så gør det, der står, I skal iklæde jer det nye liv, som Gud har givet jer, så I kan ligne ham og leve med en ren samvittighed i lydighed mod sandhed. Vi er altså nødt til at forstå, at når vi bliver døbt til at tilhøre ham, når vi vælger at tage den her på og sige, yes, mit gamle liv er død, Jesus han lever igennem mig, så sker der faktisk det, at lyset i os bliver tændt, og vi skal gå ud og være lys for andre mennesker. Og det betyder, hvis du for eksempel står, hvad ved jeg, på posthuset og ekspedienten ikke kan finde pakken, og du kan mærke, at det bliver godt nok træls det her. Du står faktisk og skal bruge den her pakke, fordi det er til en gave, og du skal aflevere den om en halv time, og det går virkelig galt, og alting går bare fuldstændig imod dig. Mange mennesker vil simpelthen få et følge på tværs og stå og skælde og smælde. Eller også sige, det er godt nok ringe det her, det er simpelthen bare irriterende. Det kan du ikke være det bekendt. Jeg er simpelthen nødt til at sige, at så lever du med dit gamle liv. Det er din gamle natur, der kommer op i dig. Hvorimod, hvis du møder den her stakkels postmedarbejder, der står og ikke kan finde pakken, så ved du hvad, det er helt okay. Det er ikke din skyld. Det er menneskeligt at fejle. Sådan er det. Uanset hvad der er sket, så er det ikke din skyld. Kan du have en rigtig dejlig dag? Det er at være et lys der, hvor du er. Det er også, at når du møder mennesker i mørket, så tør du faktisk fortælle om, hvem Jesus er. Du tør at fortælle om, at han er livet. At han er vejen. At han er sandheden. At han er den, der sætter mennesker i frihed. Det betyder også, at når vi begraver vores gamle liv på den her måde,
og vælger at sige, jeg vil leve det her nye liv, jeg vil slå mit kød ihjel, så betyder det også, at man står ikke op i morgen og tænker, åh, jeg skal leve helligt inden for Gud, jeg skal sådan passe på ikke at synde, jeg er simpelthen nødt til at koncentrere mig om ikke at synde. Så hele dine værdier og dine tanker går på, at du må ikke synde. For hvad sker der? Man falder i på så mange måder. Men hvis du vågner op og siger, Jesus, tak fordi det er en ny dag i dag. Tak fordi du lever igennem mig. Tak fordi jeg kan leve med dig, og du går ved min side. Og tak fordi du skinner igennem mig. Så er det ikke synden, der har fokus. Det er ikke lænkerne, der sidder på dig. Men du kommer til at skinne for Jesus. Og det er en af måderne, vi kan slå netop det her kød ihjel på. Som der står i Lukas evangeliet, kapitel 11, vers 14. Dit øje er som en lampe, der bringer lys til dit indre. Hvis du har et åbent og oprigtigt sind, vil dit indre fyldes af mit lys. Men hvis du har et lukket og ondt sind, vil dit indre fyldes af mørke. Og rigtig mange mennesker oplever faktisk, at når Jesus får lov til at komme helt tæt på, så bliver vores indre fyldt med Guds lys. Det bliver forvandlet. Og mennesker omkring os, hvis vi giver lov til at begrave det gamle liv, kan se en forvandling. Det er helt vildt. Jeg har hørt efterhånden så mange eksempler på mennesker, vi snakker med, som giver deres liv til Jesus. Og alle omkring dem kan se, hvad er det, der er sket med dig? Hvorfor er du blevet så rolig? Du smiler så meget. Hvad er det, der sker? Og det er, fordi vi bliver nyforelskede i Jesus. Der sker den her kærlighed, og vi lader ham forvandle. Problemet er bare, når vi så har været kristne nogle år, og den der nyforelskelse, den ikke er der mere. Så er det os selv, der skal vælge, at nu går vi ikke i en eller anden kemisk hjernerus af endorfiner, der kører rundt i blodet og får hjertet til at slå helt vildt hurtigt, fordi jeg er forelsket i Jesus. Nej, så er det et kærlighedsforhold, der er baseret på valg. Og vi skal vælge at tage den her glæde ind. Vi skal vælge at sige, jamen det handler ikke om mig, det handler ikke om, hvad jeg tænker, det handler ikke om, hvad jeg føler, men det handler om, hvad siger Guds ord. Det handler om, at du skal sprede lyset fra Herren. Der står faktisk direkte i Efeserne kapitel 5, vers 8-9. Før i tiden spredte I mørke omkring jer, men nu spreder I lyset fra Herren. I skal leve som lysets børn, for Guds lys giver sig udslag i godhed, retfærdighed og sandhed. Wow! Det betyder, når du er fornærmet, så kan du ikke skinne. Når du ser dit gamle spejlbillede og står og kritiserer det, så kan du ikke skinne. Når du bliver bitter, så kan du ikke skinne. Når du bliver modløs, så kan du ikke skinne. Når du bliver selvcentreret, så kan du heller ikke skinne. Men når du lægger alle de der ting ned og siger, det her det er ikke mit længere. Jeg søger ikke mit eget, men jeg søger dig, Jesus. Og jeg søger dig for at være sammen med dig, fordi du elsker mig. Og jeg søger dig for at se, hvad kan jeg gøre for dig? Og når vi går med den motivation til Jesus, så vil han forvandle så enormt meget ind i vores liv. Og vi vil opleve helt fysisk den her... jeg tænker, I kender sikkert det her med, at vi er tredelt som kristne. Det der med, at vi består ånd, sjæl og legeme. At vores ånd kan sige en ting til os, og vi ved, hvad der er rigtigt. Vores sjæl bliver påvirket, altså vores tanker bliver påvirket af Satan, der står og råber herude. Og vores legeme, jamen det er jo vores fysiske. Man kan mærke den der enorme konflikt. Men hvad vælger du at gå med? Vælger du at gå med det, ånden siger til dig? Eller vælger du for eksempel at gå med det, din krop siger til dig? Eller vælger du at gå med det, for eksempel dine tanker siger til dig? Og det at dø for os selv, betyder netop, at det kun er ånden, vi lytter til. Og det er super svært. Men jeg tror, at rigtig mange ved faktisk godt, når ånden siger noget. Problemet er bare, at Guds ånd råber ikke særlig højt. Og nogle gange så har vi sådan, om Gud, du er nødt til at sige det, så jeg kan høre det helt sikkert. Jeg skal lige have en bekræftelse mere, og gerne en mere, gerne en mere. Selvom vi egentlig godt ved, hvad der er det rigtige. Og det er fordi Guds lov er skrevet på vores hjerter. Og derfor ved vi, hvad der er det rigtige. Så husk, at du skal ikke lade Satan stjæle din glæde. Der står faktisk, at Satan er en tyv. Det står i Johannes 10:10. Tyven kommer kun for at stjæle, slagte og ødelægge. Men jeg, det er Jesus, er kommet for, at de skal have liv. Ja, overflod af liv. Og så kan man godt stå i en eller anden omstændighed i sit liv, hvor man tænker, jeg synes godt nok, det er hårdt det her. Jeg synes
godt nok ikke, der er meget liv i det her. Jeg synes faktisk, det er alt andet liv. Jeg føler rigtig meget død lige omkring mig, og det er godt nok ikke rart. Men det kan godt være, at det er sådan, du føler det. Men hvis du vælger at tage skriften, som den siger, og bide virkelig hårdt fast i Guds løfter, så vil du også opleve, at det mørke, du står i, stille og roligt, er nødt til at gå til siden, fordi Guds lys kommer ind i dit liv. Og der, hvor der er lys, der kan der ikke være mørke. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Der kan ikke være mørke, der, hvor der er lys. Så spørgsmålet er, når man har det øv, hvor meget lys fylder man ind? Og hvis mørket får lov til at være i vores liv, er det så, fordi der i forvejen er lidt tusmørke, fordi vi faktisk ikke har brugt nok tid med Jesus i bøn, i tosomhed, i bibellæsning. Bare være sammen med ham. Tal i tunger. Alt det forvandler enormt meget ind i, og det er der, lyset kommer. Så husk, og det er ikke for at tale ned om nogen som helst kristne forsamlinger eller noget som helst, men enormt mange kirker, enormt mange kristne, der kan man opleve, at man kan stå og prise Gud, man kan være så glad, og så går man ud bagefter, og så står man og bagtaler en eller anden. Det er simpelthen kødet, der taler. Og så har man simpelthen ikke forstået, hvem Jesus er. Slå det ihjel. Der skal ikke være bagtalelse. Vi skal ikke tale ondt om hinanden. Vi skal ikke tale dårligt om hinanden. Det holder simpelthen ikke. Og det er uanset, om det er, at det går nok for ringe, det han gjorde. Prøv lige at se, at nu har hans familie også, og de er bare, og prøv lige, og de er bare så ringe. Eller, og hun er godt nok blevet fed, hende der var. Hold nu op. For det første, så lad være med at omtale andre, hvordan de ser ud. Men helt ærligt, du er ansvarlig. Også hvis du hører andre, der gør det, så stop det. Det er en del af at være et lys. Det er at stoppe det. Det er at få lyset ind der, hvor der er mørke. Og det kan godt være, at du bliver upopulær, eller de andre, der står, nå, det er da godt nok mærkeligt. Men det er faktisk en del af det med at virkelig ville Jesus. Det er at lade være med at lade sådan noget her komme ind. Og vi har et ansvar over for hinanden, til at hjælpe hinanden, men også til at få sådan noget absolut gift stoppet. Og der står klokkeklart, snæver er den port, og smal den vej, der fører til livet. Få er de, der finder den. Det står i Matthæus 7:14. Og det er det der med, at vi er nødt til at forvandle vores liv og leve. Ikke at sige, jamen jeg tror da på Gud, jeg kommer i kirke hver søndag. Det er ikke nok at tro på Gud og komme i kirke hver søndag. Dit hjerte skal være for Jesus. Og det er ikke, fordi man skal sidde og tænke, nå, jeg er ikke god nok. Men det ved du selv, hvis du har et forhold til Jesus. Og hvis du elsker ham. Wow, så er du mere end god nok. Så han accepterer dig, så elsker han dig. Han vil være sammen med dig. Men hvis du ved, du ikke er det rigtige sted, så gør noget ved det. Så få olie på lampen, så du er klar til, når Jesus kommer igen. Fordi han vil dig så gerne. Bare husk din motivation til at søge ham. Det skal ikke være, jeg vil gerne mærke ham. Eller jeg vil gerne føle ham. Eller jeg vil gerne være fri fra en sygdom. Eller jeg vil gerne blive ledt af ham. Eller jeg vil gerne blive elsket af ham. Jeg vil gerne ud og udføre mirakler. Jeg vil gerne kaste dæmoner ud. Der er så mange motivationer for at følge Jesus. Men der er kun én motivation, der er gældende. Det er at være sammen med ham. Fordi han er Gud. Fordi han er din skaber. Fordi han elskede dig først. Og så pille alt det overflødige spæk af, der er på kroppen. Som, nu snakker vi ikke fysisk. Nu snakker vi alt det åndelige snask, alt det, der klæber sig. Og jeg ved godt, at Satan ønsker at friste. For eksempel sådan en ting, som man ikke taler om i kristne kredse, og som er puha. Sådan noget som for eksempel seksualitet. Hvis der er et område, som Satan forsøger at sætte ind på, så er det seksualitet. Og det starter i små klasser. Det starter med, at der bliver talt. Det starter med måske endda pornoblad i skolen. Det starter med, at alt det, som Gud har skabt så enormt smukt, det bliver rådenskab. Det bliver, at man skal have et eller andet ideal til en fotomodel. Man skal se ud på en bestemt måde. Man skal have kæmpe bryster, man skal alt muligt. Og har man ikke det, så går man ned med sit livs depression, fordi man ikke ser ud, ligesom man gør i bladene. Men alt det der, det er en djævelens løgn. Det er en løgn. Det er ikke andet end løgn. Så når du står og sammenligner dig selv med en eller anden fotomodel, så jeg har godt nok meget appelsinhud på mine kinder, eller på mine lår, eller helt ærligt, fantastisk. Vær dog glad for, at du er blevet skabt med hud. Vær glad for, at Jesus han synes, du skulle se sådan ud, som du gør. Ær ham for det. Tak ham for det. Altså, vi har så meget at være taknemmelige for, men djævlen han ødelægger.
Og netop for eksempel sådan noget som, for at blive det her med det seksuelle, som Satan virkelig ønsker. Jeg har selv oplevet før jeg kom i brand, og det tror jeg 99% mænd, nok 100% mænd har oplevet, at gå forbi en eller anden kvinde, hvor man tænker, hun så da godt ud. Og er hun nedringet hertil, så kigger man godt nok efter. Men jeg oplevede faktisk, da jeg virkelig kom i brand for Jesus, min tanke blev fuldstændig ændret til, gå da hjem og få noget tøj på. Jeg synes ikke, det var noget som helst overhovedet, jeg gad at kigge på. Men før jeg virkelig kendte Jesus, der kunne man da godt lige kigge. Og jeg har sådan, det er rådenskab, og det er starten netop til, at Satan forsøger at få ens tanker ind i utroskab og ind i alt muligt andet skræmmel. Så kan man godt sige, jamen det er ikke mig, det er jeg ikke det der. Hvor er dine tanker? Hvor er dit hjerte? Hvor er det begær, som pludselig bliver tændt? Og tro mig, når vi lader os forvandle af Jesus, når vi lader os forvandle os i det der kødelige noget, jeg vil ikke røre det, jeg vil ikke have det med en ildtang, så kan han fjerne det. Men det kræver et valg. Det kræver først og fremmest, at man erkender det og siger, det der, det vil jeg ikke acceptere i mit liv, jeg vil ikke have det, og jeg begraver det sammen med alt det andet. Det kræver, at vi forstår, at når vi bliver døbt til at tilhøre ham, så bliver der tegnet en streg, og derfra kigger vi ikke tilbage. Det vil sige, alle de mobberier, alt det skrammel, vi har fået, alle de fejltagelser, vi har begået i vores liv, lad være med at kigge tilbage og sige, ej, havde jeg dog ikke gjort sådan, og det havde nu været nemmere, hvis jeg ikke havde, og det kunne jo. Du er der, hvor du er. Kig fremad sammen med Jesus. Vær et lys der, hvor du er. Vi kan alle sammen være lys, og vi kan alle sammen kigge tilbage på noget lort, og det skal vi ikke, for det er ikke det, vi er kaldet til. Vi er ikke kaldet til at sprede mørke og trælse følelser, men vi er kaldet til at sprede lyset, og vi er kaldet til, at vores glæde, den skal komme fra Jesus. Jesus, han døde ikke på korset, fordi du var en synder. Det gjorde han ikke. Han døde på korset, fordi han ønskede at være sammen med dig, for at kunne sætte dig fri fra synd. Ikke fordi du var en synder, men fordi han så, hvor værdifuld du var. Prøv lige at vende den rundt. Hvis du forstår det her, hvor værdifuld du er, i stedet for at kigge på dig selv som, jamen, jeg er den der arme sønder, og Jesus han døde på korset, fordi jeg var en arme sønder, og det er jeg godt nok glad for. Han døde på korset, fordi han elskede dig simpelthen så højt. Fordi han vil være sammen med dig. Fordi han siger, ham der eller hende der, er mit dyrebare barn. Jeg elsker dig så højt. Derfor, lign Jesus. Du skal ikke ligne verden, du skal ligne ham. Du skal ikke ligne alt det lort, der er derude. Du skal ikke få det til at få dig ned med nakken. Uanset om du så har været det vildeste skænderi, eller virkelig haft nogle vilde, trælse følelser, Jesus er den samme. Jesus, han elsker dig. Kig på ham. Mød hans blik, og lad det bare smelte alt det andet væk. Jeg tror, de fleste ved godt, at netop kærlighed, det er at gå i døden for en anden, for eksempel. Det er at tilgive, når alle andre mennesker siger, løb! Gå din vej! Så er der at tilgive. Kærlighed, det er at svare tilbage med et smil, når du bliver overfuset eller svimet til. Det er den kærlighed, Gud ønsker, du skal sende videre til andre mennesker. Det er den, han har givet dig, fordi han gerne vil være sammen med dig. Og Jesus ønsker faktisk, at vi skal ligne ham mere og mere. Derfor står der faktisk også i Johannes kapitel 6, vers 53-58. Så sagde Jesus til dem, det siger jeg, hvis ikke I spiser menneskesønnens læme og drikker hans blod, så har I ikke evigt liv i jer. Men de, der spiser mit læme og drikker mit blod, har evigt liv. Og jeg vil opvække dem på den sidste dag. Mit læme er den sande mad, og mit blod den sande drik. De, der spiser mit læme og drikker mit blod, vil opleve et varigt fællesskab med mig. Jeg lever i kraft af Gud, som har sendt mig. Han, som er kilden til alt liv. På samme måde skal de, der spiser mig, leve i kraft af mig. Jeres forfædre spiste manna, som kom ned fra himlen, men det gav dem ikke evigt liv.
Anderledes er det med dem, der spiser af det brød, som nu er kommet ned fra himlen. De skal leve til evigt tid. Så på samme måde skal de, der spiser mig, leve i kraft af mig. Og derfor har jeg sådan, jeg synes, vi sammen skal tage nadver. Og virkelig forstå det her. Det er jo ikke fordi, at det er fysisk blod og fysisk Jesus, vi spiser og drikker. Men der er det at få nadveren sammen og minde som Jesus. Det er ikke bare et symbol på det, han gjorde. Det er ikke bare et symbol for at blive et. Men det er faktisk noget, Jesus har befalet os at tage nadveren for at minde ham. Ikke, nu tager vi det sådan lidt her, hvor det ikke er i forbindelse med et måltid. Det ved jeg godt, det gjorde man dengang. Der var det et regulært måltid. Men vi orkede simpelthen ikke lige at lave mad til alle sammen. Beklager. Så, men vi tager nadveren nu sammen. Og når vi tager den her, så prøv en gang at spørge Jesus. Er der noget af mit kød, jeg skal have skrællet væk? Er der nogle områder i mit liv, hvor jeg rejser mig i en stolthed? Hvor jeg rejser mig i navlepilleri? Hvor jeg rejser mig i noget, som bare ikke er noget, du er stolt over? For jeg vil bare så gerne leve for dig, med dig, i dig og af dig. Og hvis han minder dig om nogle ting, så gør en indsats for at lave dig om. Hvis han minder dig om noget, du skal gøre, så gør det. Han gør det i kærlighed. Han gør det ikke for at banke dig i hovedet og sige, du er godt nok en spade. Men han gør det for at sige, wow, jeg elsker dig godt nok højt. Og jeg vil bare forme dig endnu mere. Jeg vil gerne opdrage dig, ligesom en far opdrager sit barn. På en god måde. Så ja, lad os tage nadveren. Så, så spiller jeg lidt klaver. Og igen, vi skal ikke tage det som et eller andet ritual, hvor vi går rundt og det der er Jesu Kristi læme, det der er Jesu Kristi læme, det der, det gjorde man ikke dengang. Vi tager nogle boller ind, og så bræk selv et stykke af, og spis det. Og så får vi noget så fantastisk som lidt appelsinjuice i en kop. Ej, men det skal være vin. Nej. Det er et måltid. Vi deler måltidet sammen. Og det her det er et symbol på det, Jesus har gjort for os. Så lad os bare lad os være sammen om det. Og hvis I har nadver derhjemme, så gør det samme derhjemme. Tag det og vær med i det, i fællesskabet, som vi har her. Yes. Og det kommer lige om lidt. Thank you.
Jesus, jeg takker dig bare så højt. Og takker dig så meget, fordi at du var villig til at gå hele vejen. Ikke fordi du så os som nogle forfærdelige slemme nogen, men fordi du så os som nogen, du ønskede at have fællesskab med, far. Tak fordi vi kan få lov til at stå fuldstændig bane inden for dig. Fordi du har båret vores synd. Når bare vi vender om til dig, far, og går på din vej. Jesus, tak for din enorme kærlighed, som bare er højere end det højeste bjerg og dybere end den dybeste sø. Tak fordi det var dig, der elskede os først. Må vi bare forstå det. Må vi forstå, hvad det betyder at være elsket af dig. Gud, han ønsker at læge brudte relationer. Han ønsker at gå hele vejen for at gøre dig hel. Vi bad for godt en uge siden for en gut, der blev helbredt for nogle ting.
Og han havde enormt meget vrede mod sin bror og sin svigerinde. Og det havde han en fantastisk god grund til. Fordi svigerinden var nemlig hans egen kone før i tiden. Så mandens bror huggede konen. Så han havde rigtig, rigtig god grund til at være ked af det. Og frustreret og bitter. Men da vi bad for ham og fortalte ham om Gud og Guds kærlighed, så valgte han at tilgive. Han kunne ikke gøre det selv. Han havde snakket med mange mennesker omkring det, men det fungerede ikke særlig godt. Og som sagt, han tilgav. Og for en time siden, der fik jeg en sms. At i den her uge har han brugt simpelthen så lang tid med hans nyfundne bror og konen. Fordi Gud han heler, og Gud han lærer. Når vi finder ud af, at det ikke længere handler om os, og at vi ikke skal søge Gud, fordi vi skal opnå noget af Gud, men vi gør tingene på Guds måde. Også selvom vi synes, det der, det kan godt nok være mærkeligt og underligt. Men Gud han heler. Og Gud han går hele vejen, hvis vi sætter ham aller først i alt. Jesus, jeg takker dig bare for hver eneste, som sidder her nu. Du kender hjertet bag hver eneste. Du kender brudte relationer, du kender fysisk smerte, du kender psykisk smerte. Du kender alle de sår og alle de ar, hver eneste sidder med her, far. Og jeg takker og priser dig bare, fordi at midt i din kærlighed, så er der bare enorm lægdom, både fysisk og psykisk. Og alt muligt andet lægdom igennem dig, far. Så den lægdom, den taler jeg bare ned i hver eneste lige nu. Kom med din helligånd, far. Kom med din helligånd ned i hver eneste, der er her. Tak fordi, at enhver smerte skal gå. Tak fordi, at enhver smerte også i hjertet skal gå. I Jesu Kristi navn. Jeg bryder enhver infektion, og jeg bryder bare enhver form for muskelsmerter, ledsmerter. Nervesmerter. Jeg bryder også enhver frygt. Og Jesus, jeg takker og priser dig, fordi at det skal bare få lov at manifestere sig 100%, når vi kommer frem for dig og glemmer os selv om bagved. Så det er vores ånd, der mødes med dig på dine vilkår. Tak for lægdom, og tak for frihed, far. I Jesu navn.